Vi er ved at bygge vores bøger halmvarmeværk, og det er råhallen, vi sådan set er ved at sætte op nu, sådan til halmlager og kedelrum med askerum ved siden af. Nu har vi så rejst buer, og den skal vi så gerne se, om vi kan få lukket inden jul. Arealet på hallen med kedelrum og så videre, det er lige knap 1000 kvadratmeter. Og der bliver lavet en køresluse i den ene side, og så kan de køre ind og læse af, og så kommer der en lagertransportør til halm ind i kedelrum. Vi håber på at have den så godt som lukket til jul, sådan at der kan begyndes at sættes kedelanlæg og så videre op der lige efter jul. Vi må jo sige, at der er ikke mange haller og større industribyggerier i Thy-området lige nu. Så det er rigtig rart at være herude og gøre det nu. Det er helt sikkert, det er skønt, og det største udfordring lige nu, det er jo egentlig, at vi rejste i mandags, og det var jo lige ved, at det var storm, og så må vi indrømme, at der er ikke meget lag i vores bøger for det. Så det er udfordringen lige nu, det er værd. Men vi kører på.